komme tilbage til den video her, hvor vi vil kigge lidt på oprettelsen af en automatisk tegningsliste. En fordel ved at oprette en tegningsliste i Revit, det er, at hver gang vi opretter et sheet, så bliver den opdateret automatisk, altså den bliver tilføjet, og det samme gør sig gældende, hvis vi går ind og laver en revision eller noget på tegningen. Det, at vi skal have lavet, det er, at vi skal have lavet en parameter, der hedder paper size. Og det er fordi, jeg godt kan lide, at der på tegningslisten står papirstørrelsen. Så op under Manage, under projektparameter, så skal vi ned her. Og jeg har en, der hedder Paper Size. Den tager jeg lige. Og ja, hvad skal jeg gøre ved den? Ved I hvad? Jeg siger Remove. Ja. Så det næste, jeg gør, det er, at jeg siger Add. Fordi jeg skal tilføje en parameter. Jeg kalder den paper size. Det skal være en instance. Det skal være common. Det skal være text og text. Den skal gemmes under sheets. Og jeg trykker OK. Og OK. Nu har jeg nu i mit projekt, jeg har en, der hedder paper size. Så under Schedules and Quantities herovre, der klikker jeg lige ned. Jeg har en tegningsliste her. Jeg kan lige vise den. Den ser sådan her ud. Det, der lige mangler på den her, det er den, der hedder Paper Size, altså papirstørrelse. Den har jeg lige slettet, så den eksisterer ikke mere på den tegningsliste her. Men hvis jeg prøver at delete den her tegningsliste, det er jo sådan her, vi ønsker, den skal se ud. Jeg siger Delete. Så er det meningen nu, at man skal højreklikke og så sige New Sheet List. Herinde i New Sheet List, hvad er det, jeg ønsker at have med på tegningslisten? Det kunne for eksempel være Sheet Number. Det er et godt udgangspunkt. Så jeg går ned og tager Sheet Number og trykker Add. Sheet Name, det kunne også være en god en, så jeg siger Add til den. Så har jeg den her Drawn By, altså hvem har tegnet den. Den tilføjer jeg. Og så har jeg en anden en, Check By. Hvem har kontrolleret min tegning? Den er også ret væsentlig at have, så den siger jeg også Add til. Så vil jeg gerne have en, der hedder Paper Size, altså papirstørrelsen. Den siger jeg Add til. Så vil jeg have en, der hedder Sheet Issue By. Eller Sheet Issue Date, sorry. Add. Så vil jeg have en, der hedder Current Revision. Altså hvilken revision er det, vi opererer ud fra? Altså hvilken bogstav? Og så den her Current Revision Date. Altså revisionsdatoen. Sådan der. Det næste, jeg så gør, det er, jeg skal ikke have noget filter på. Men jeg vil godt lige sortere det lidt. Og måden, jeg sorterer det, det er ude fra det, der hedder Sheet Number. Under min formatering, så kan man se her, der har jeg de forskellige felter. Og under mit Sheet Number, der kunne jeg godt tænke mig at kalde den for tegningsnummer. Sheet Name, ja, den giver næsten sig selv, den kalder jeg for tegningsnavn. Tegnet af Kontrol af paper size, papir størrelse, sheet issue date, jamen det er tegningsdato, revision, nummer, så kan vi få den sidste her, som vi kan kalde revisionsdato. Sådan her. Ind under det sidste faneblad, Appearances, der kan man gå ind og lave alt muligt omkring, hvor stort det skal være, og hvordan en streger skal være. Jeg ønsker ikke at lave noget umiddelbart herinde, så jeg trykker OK. Så har jeg nu oprettet min sheetliste, altså tegningslisten. Og hvis jeg går herop, der kunne jeg godt tænke mig, at den hedder tegningsliste.
Og under tegningsliste, hvis jeg lige går ind under min situationsplan her, så har jeg min titel, altså min adresse, og den kopierer jeg lige en gang, fordi jeg kunne godt tænke mig, at min tegningsliste, den får navnet tegningsliste, tegningsliste, bindestreg, og så selve lokaliteten, altså adressen. Det fungerer lidt ligesom i Excel. Man kan trække kolonnerne ved at stille sig i midten her. Jeg kan ved at markere feltet her, gå op og tilpasse den herop under Align Center. Det gør det lidt mere pænt at se på i min optik. Samme kan jeg gøre sig gældende med min tegningsdato. Så har jeg nu en, der hedder papirstørrelser. Og lige nu, der er der umiddelbart ikke fyldt noget ud på det felt, heller ikke i revisionsnummer, ej revisionsdato. Det jeg gør, det er, at jeg går ned til min situationsplan, og ned i situationsplanen, der klikker jeg lige på Properties. Så har jeg nu fået en herinde, der hedder Paper Size, og jeg ved, at det papir her, det er 420 gange 297, 420 i bredden, da det er et A3, og 297 i højden. Sådan der. Hvis jeg så går tilbage nu og klikker på min tegningsliste, så vil man se, nu har jeg fået min papirstørrelse integreret i selve projektet. Igen, jeg vil gerne lige have, at det her eventuelt skulle være, venstrejusteret eller centreret. Det styrer man lidt selv, hvad ens temperament er til. Så er det dog lige, at for at jeg kan få nogle revisionsnummer og revisionsdatoer på det her, så skal der jo være foretaget en revision. Hvis jeg går ind på min plan her og vælger min stueplan, så kunne man jo sige, at nu tager vi udgangspunkt i, at jeg laver en revision her ved mit vindue, efter at den har været sendt ud. Så skal jeg op under fanebladet View, og så har jeg det, der hedder Revisioner. Den klikker jeg på. Under Revisioner, der har jeg mulighed her for at fortælle, om det skal være numerisk, eller det skal være alfabetisk. Jeg kan godt lide, at den kører ud fra vores alfabet. Datoen for en revision, jamen vi kan tage dagens dato, den 4.10.2014. Jeg kan give den beskrivelse. Vinduet er flyttet, lad os sige 50 mm. Så kan jeg sige, skal det være per projekt, eller skal det være per sheet? Jeg vil anbefale, at I tager det per sheet, altså at den er styret per papir. Hvis man tager per projekt, jamen så vil det være noget rod, fordi så kan man lige pludselig have, at man har ændret to gange på sin stueplan, og så er der, står der revision A, og så lidt længere hen, så står der revision F. Og det er jo fordi, der har været papirer indimellem, som er blevet ændret. Det siger jeg ja til det her. Jeg vil godt have, at den ændrer det til per sheet. Så kan jeg sige OK til det her. Det der så er, det er, at jeg kunne godt tænke mig, at jeg fik en revisionssky på her. Det er jo altid rigtig godt at have med. Og sådan en revisionssky, den finder jeg ved at gå op under fanebladet Annotate, og så sætter jeg en revisionscloud her. Den trykker jeg på. Det jeg så gør, det er, at nu ændres mit layout herop til, og den hedder nu Modify Create Revisions Cloud Sketch, eller Revision. Det jeg så gør, det er, at jeg tegner en linje, og ved at trække den sådan hen over det der, så kan jeg få min revisionssky, der ser sådan her ud. Når jeg er færdig med det, så trykker jeg Finish Edit Mode. Og så har jeg en sky her,
Og nu gør jeg det lige. Jeg trykker lige delete, og så kan jeg delete den. Jeg trykker lige Ctrl Z for at få den frem igen. Nu den her sky her, eller revisionssky her, den er ikke koblet på noget lige nu. Men hvis jeg går op under fanebladet View igen, og under revisioner, så hvis jeg går op her og siger, den skal være synlig med Cloud and Tag, og så kan jeg sige Issued. Se, så bliver det nedtonet her, og så siger jeg OK. Så hvis jeg går ind her nu og trykker Delete, så kan jeg ikke få lov at delete den, fordi den er simpelthen aktiveret i revisionen. Godt. Så hvis jeg går ned på mine properties, det er så stueplan, vi har lavet lidt i, og stiller mig herinde, så kan man se, jamen, der er simpelthen blevet koblet en revision på det her papir, og den hedder A, og så hedder den ja, dagens dato, og så en beskrivelse. Hvis jeg går ud i properties her, så kan jeg se herude, der har jeg noget, der hedder revisioner på papir layout. Hvis jeg trykker edit på den, så kan jeg se, at den er simpelthen aktiveret for mig. Hvis ikke, at jeg havde lavet det forrige nummer med, og nu går jeg lige tilbage til stueplanen. Hvis ikke jeg havde lavet herop med under revision, og så sige issued, så ville jeg stadigvæk kunne slette den der. Men hvis jeg gik ned til min stueplan, så kunne jeg nu ved at sige revisions on sheet. Nå, det vil den ikke være med til. Nå, vi kunne have, hvad hedder det, vi laver lige en ny, så kan jeg vise det der. Jeg siger lige revision her. Jeg siger lige add dagens dato igen. Den 10. 2014. Og vi kalder den vinduet er flyttet minus 50. Så lader jeg være med at trykke issue. Altså, jeg aktiverer den ikke. Jeg siger bare OK. Så når jeg står hernede, så kan vi se, jamen hov, den har jo ikke opdateret sig. Og det er fordi, jeg ikke har issued den. Men hvis jeg går ud i mine properties, og så siger revisions on sheet, så kan jeg faktisk vælge den manuelt herinde og trykke OK, hvorefter den automatisk opdaterer sig. Hvis jeg så går tilbage til min tegningsliste her nu, så vil man kunne se, at min revisionsnummer og revisionsdato, de er automatisk blevet tilføjet til min stueplan. Så alt i alt, der har jeg nu en tegningsliste, der er fuldstændig og automatiseret. Altså, den er styret af nogle parametre, og det eneste, jeg reelt skal huske, det er, at hver gang jeg foretager en ændring, en revisionssky og en revisionsdato, så klarer Revit den det selv, det sidste. Det sidste, jeg vil vise, det er, at vi skal jo have den her tegningsliste ud på et stykke papir. Og det, jeg gør, det er, at jeg højreklikker her og siger New Sheet. Og nu har jeg så noget her, der er gået lidt galt, men det er så min A4, jeg skal have fat i. Der trykker jeg OK, og nu får jeg et stykke A4. Det, jeg så ved, det er, at ligesom med almindelige tegninger, så trækker jeg min tegningsliste ud og giver slip og lægger den på mit papir her. Så kan man sige, det var ikke så godt, det fylder lidt for meget. Jamen, så kan man heldigvis trække lidt i det. Ellers, så må man jo ind, og så, edit schedule, og så trække i det. Herinde. Sådan her, tegnet der kan vi også godt gøre lidt mindre. Kontrol af. Sådan der. Læg mærke til, nu har den tilføjet en ny en herinde. Og den nye der, det er jo herunder vores papir, hvor vi er ved at oprette
vores tegningsliste skal være på. Så er der noget med noget layout her. Det er ikke så heldigt. Så for at gøre det lidt mere pænt at se på, så hopper jeg lige tilbage til min tegningsliste. Jeg går ned i Properties, og det jeg vil ind under, det er formatering. Og så har jeg den her Kern revision, i stedet for at der står alt det der. Formatering, revision, i stedet for at der står alt det her, jamen så går jeg ind og siger, at der skal bare stå revision nummer sådan her, og det samme gør sig gældende med revision dato sådan der. Ok, og så får jeg lidt mere mulighed for at trykke det her lidt sammen. Jeg vælger den her, siger at den skal være align center. Annullerer til det lige nu. Og igen. Center. Sådan der. Jeg kunne vælge at sige min font herop. Den måtte godt være bold. Den måtte godt være 3,5. Ok. Og hopper tilbage til mit papir hernede. Og siger, hvordan ser det ud. Det ser sådan nogenlunde ud. Lige tilpasser den på den måde der. Så kan man sige, okay, jeg har min tegningsliste her. Så giver den lige navnet tegningsliste. Man kunne også oprette et stykke papir, hvor man ikke havde noget som helst tegningshoved på. Men det har jeg i det tilfælde her, så nu sørger jeg lige for, at det stemmer overens med dataen. Hvem har godkendt det? Det har jeg jo selv. Hvem har lavet den? Eller hvem har godkendt den, og hvem har lavet kontrollen. Tegningslister, bum bum bum, sådan der. Og I kan se, hver gang at jeg ændrer noget, så skulle det gerne ændre sig. Og det jeg kan se, det er, at der er noget galt med mit tegningshoved. Jeg har simpelthen kontrol og godkendt af, i stedet for at jeg skulle have en, der hedder author. Altså, hvem har lavet den. Så den er jeg nødt til at leve med, medmindre jeg går ned og ændrer i mit tegningshoved. Men som sagt, mit tegningshoved, eller tegningslisten her, den har jo været revideret to gange, eftersom at jeg har en A og en B her. Så hver gang, at jeg laver en revision, jamen så kommer der også en revideret tegningsliste ud. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg skal huske nede i mine revisioner på sheetet, der kan jeg gå ind og sige, jamen den her og den her, de slår sig igennem, og det er fordi, at første gang jeg lavede en ændring, jamen så lavede jeg en ny tegningsliste. Anden gang jeg lavede en tegningsliste, jamen så måtte jeg jo så have en ændring mere. Så hvis jeg sætter den her på, så vil man kunne se nu, jamen okay, tegningslisten har været lavet eller udsendt to gange efter, at den har været sendt ud. Lige det sidste, vi vil kigge på, det er selve navnet af den. Og jeg højreklikker og siger rename. Og igen, det er en K01, men i stedet for en 1'er, så er det ligesom i henhold til BIPs A104, så er det en 0'er, fordi det er generelt. Og den får en 00, fordi jeg har ikke lavet nogen andre end den her. OK. Hvorefter den springer op og ligger så allerøverst. Så kan I se herude i forbindelse med vores projektbrowser. Så har vi ligesom de andre her, den skal ligesom integreres til de andre, hvad kan man kalde det, parametre. Så jeg går ind under Properties, og hvilken output er det til? Lige nu er det til mit projektforslag, og jeg har ikke nogen her, der passer til, så jeg laver en, der hedder 0, punktum, og så siger jeg generelt apply, og så er den hoppet på plads, og under den, der har jeg min scheduled tegningsliste. Det var lidt omkring oprettelsen af en automatisk tegningsliste til brug i forbindelse med sit projekt. Og jeg håber, I kan bruge det til noget, og at det hjælper jer på, eller med jeres oprettelse af jeres egne tegningslister. Tak fordi I fulgte med.